hjertelig velkommen til den her vlog, og velkommen tilbage til min kanal, mit nye kanalnavn, Jeanettes vlogbog. Det her, det er faktisk bare lige en intro til dagens video, fordi jeg har faktisk filmet en del klip, men jeg synes, at de andre klip, jeg havde, altså hvor jeg siger velkommen og sådan noget, jeg synes ikke, at de klip, de var helt så gode, sådan med hensyn til, det ved jeg ikke, der var bare den hvem, som der ikke lige gjorde mig helt tilfreds. Men lige nu, der er klokken ved at være sådan lidt over omkring eftermiddag, og der er sne udenfor. Og jeg sidder lige og kigger ud af vinduet, fordi det er her, der er det bedste lys lige nu, synes jeg. Så, men altså, jeg har fri i dag. Det er tirsdag den 6. marts. Og jeg har fri i dag, fordi jeg startede på arbejde i går igen. Jeg har lige været på skole, så det var dejligt at komme tilbage på arbejde. Og have fri, når man har fri og ikke have lektier for. Men i dag, der har jeg så fri, fordi jeg skal arbejde lørdag. Jeg har bare gået herhjemme og hygget mig, og jeg sætter nogle af de klip ind, jeg har fået med. Hvor jeg pynter op til påske. Pynter en lille smule op til påske, og jeg har fået lidt morgenmad, og jeg har vasket sengetøj og tøj i dag. Så det er bare sådan lidt en hyggedag herhjemme. Igen med helt hvidt udenfor. Jeg synes, det er mega, mega flot. Det synes jeg. Og hyggeligt. Selvom det selvfølgelig ikke er så sjovt at køre i, så synes jeg, det er pænt. Jeg synes, det er virkelig, virkelig flot. Så. Men ja, det var bare lige sådan en hurtig intro til vloggen her i dag. Jeg lover jo en vlog på min Instagram, og hvis I ikke har ved, hvad min Instagram er, og I ikke kan finde den, så laver jeg lige sådan et, det der, de plejer at lave de store YouTuber, det der, I ved, hvor der lige kommer en tekst frem, hvor I kan se, hvad min Instagram hedder. Så og det, jeg lige sidder med her, det er så bare lige mit tyggegummi, så jeg ikke sidder og smasker. Ja, det var bare lige hurtig intro. En anden intro end de andre, jeg havde lavet i dag, for jeg synes ikke, at de var så gode. Så. Men vi ses bare i de andre klip. Hej hej! Jeg synes lige, jeg vil vise jer, hvordan det ser ud her ved mig med hensyn til sneen. Altså, selvom at der er nogen, der synes, det er træt, så synes jeg faktisk, det er virkelig smukt. Og herude i horisonten, det er Aalborg. Hej hej Aalborg! Så, men som I kan se, er der en lille smule meget sne. Men jeg synes, jeg kan høre, at det drypper lidt, så det er nok begyndt at smelte. Jeg smider lige det tørretumler, og det der skal i tørretumleren. Nu kan det godt være, at det bliver rimelig mørkt her, men jeg skal bare lige se om vores påsketing de er hernede. Det er lidt svært med en hånd. Jeg ser ikke noget påskepynt. Så må det være oppe i lejligheden. Jeg ser faktisk vores kælderrum. Der ser sådan her ud. Rimelig spooky, hvis jeg selv skal sige det. Det var i skabet. Der er sådan lidt mange sjove ting. Mange af dem har jeg også fået af min mor.
Jeg ved ikke, nogen af dem tror, at de måske er ved at have set sin dage. Nogle af dem, de er lidt, måske ved at være lidt brugt. Men jeg tager lige det hele frem, så kan jeg lige vise jer. Det venner, jeg har fundet påskepynten. Altså, der er selvfølgelig ikke så meget, som der var julepynt, men jeg synes stadigvæk, de er søde. Hvor er søde den her? Jeg har ikke glemt, at man havde den, der bare mega nuttet. Jeg tror faktisk, at jeg har købt den i Føtex sidste år. Den er mega nuttet. Også den her. Lidt tjuske, men det er sådan en, den fælder lidt meget, tror jeg. Så den skal stå i stedet, hvor det ikke blæser alt for meget. Jeg ved så heller ikke, om det er det hele, jeg skal have op, fordi det, der er her i, det er sådan en hel masse småtterier af alle mulige, men lad os lige se, hvad vi kan få ud af det her. Har vi sådan en lidt forskelligt. Og dem her, dem tror jeg, dem tager jeg ikke op. Og så er der lige lidt her. Så vi kan se, så er der sådan lidt nogle småtterier, der hænger heroppe. Men jeg synes egentlig, de er meget søde. Og så hænger der også lidt på træet her. Jeg har fået pyntet op. Altså der er lidt på bordet, min vandflaske, og en lille smule herover på lampen, og så er der lidt herover ved fiskene også, sidder lidt der også. Så jeg ved ikke helt, om jeg gider skulle ud og bruge penge på nogle flere, eller hvad jeg skal. Altså hvis jeg falder over et eller andet, tænker jeg bare, det er bare for sødt det der, så køber jeg det sikkert. Det ved Jannik også godt, at lige så snart, at jeg ser et eller andet, der er mega nuttet, ligesom med julepynt, så så må jeg bare eje det. Men nu fik jeg pyntet lidt op, og nu synes jeg, det virker en lille smule mere forårsagt det her indenfor i hvert fald. Og jeg synes, det giver lidt nogle dejlige, friske farver sådan her i vintertiden. Så. Men ja, nu tror jeg bare lige, jeg skal lige have rundt op her omkring sofaen, og så tror jeg lige, jeg skal sidde og slappe lidt af. Hvad siger I så? Er jeg ikke bare smart at se på, hva'? Jeg har lige taget sådan en af de der, jeg kan det er jo ligesom lidt black mask-agtig, men det er bare sådan en, man putter på, bare på næsen i stedet. Den er fra normal, den her jeg bruger. Jeg synes simpelthen, at min hud den slår ud lige for tiden. Det er helt vildt. Jeg synes simpelthen, jeg har så mange urenheder rundt omkring lige i næsten, altså meget her og her, synes jeg godt nok, at det er slemt for tiden. Jeg skal også indrømme, at jeg nok har drukket lidt for meget sodavand og spist lidt meget usundt, så jeg må nok heller lige til at tage mig sammen, så lige komme i gang med lidt grøntsager og sådan noget igen, fordi min hud den siger, hallo, moster, hvor er det sunde, du? Så ja, det er dumt at spise alt det der, men det smager bare skide godt, ikke? Så, men jeg har lige taget den her på, fordi jeg synes, godt nok, at min hud, den arbejder ligesom ikke lige sammen med sammen lige for tiden, synes jeg. Så, ja. Hej. Yay! Nu blev sengetøjet færdigt, så nu vil jeg lige have lagt noget sengetøj på. Og det er faktisk noget helt nyt sengetøj, som I fik i julegave, så det glæder jeg mig til at få på. Og jeg kan få huset godt ned i kælderne. Åh, gud. Så, men ja, jeg lægger lige noget dejligt nyt sengetøj på, inden Janne kan komme hjem, så hun kan blive lidt glad. Jeg har lagt nyt sengetøj på.
bare mega lækkert. Det er virkelig dejligt. Jeg synes faktisk, det passer mega godt til lamperne og sådan noget. Det føles også mega lækkert, når det også lige er blevet vasket og sådan noget. Så vi sover del med godt i nat, mig og Jannik. Nu kom Jannik hjem. Og det her, det er faktisk ikke vores egen bil. Det er en lånebil, vi låner lige nu fra Majbom, fordi vores egen den er til reparation. Så det her, det er den lidt nyere model af vores bil. Der kommer Jannik. Hej hej. Der lister sig. Okay venner, prøv lige at se her. Jeg er i gang med at lave aftensmad. Og jeg er ved at lave nogle friske grøntsager hernede i, som jeg har puttet olie og salt og peber i, som skal køre rundt i cirka, jeg har sat den til 40 minutter, men nu må vi lige se, hvor meget de skal have, fordi de er jo rå. Og så bagefter, så skal jeg have dem her oveni. Det der er i det med den her Actionfy 2.1, det er, at der er en pande med. Så det vil sige, at nu, når grøntsagerne her, de kører først i det, der hedder gryden. Og så kører de cirka 40 minutter. Så har jeg den indstillet på det, der hedder 2.1 her. Og det gør så, at når det her er færdigt, så bipper den. Og så kan jeg så putte panden ind i med kødet på. Og så trykker jeg bare start igen. Det vil altså sige, at jeg kan lave to ting deri på én gang. Og det er ikke sådan, at når jeg så starter panden, at grøntsagerne, så de også bare kører rundt, og så bliver sort. De lægger sig bare ned i gryden og er varme. Og så kører, hvad hedder, kortelænder, de kører bare rundt selv, og de bliver færdige. Så det er meget smart. Det er første gang, jeg prøver at lave sådan friske grøntsager deri, så det er jeg spændt på, hvordan det bliver. Men jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Og så ind i ovnen, der har jeg nogle kartofler. Jeg har skåret ud, det lige for at vise jer. Kan I se, der har jeg lige nogle kartofler. Jeg har vendt i noget olie med noget paprika og salt og peber. Og så er de bare i ovnen nu, og de skal cirka have en halv time eller sådan noget. Så. Så vi tager den igen, så altså, hvis I ikke forstod det, så er det en 2-1. Og først så kører grøntsagerne ned i gryden. Og derefter, når den er færdig, så bipper maskinen. Og så har jeg den indstillet til, når den bipper, så skal jeg have lavet den slags kød, jeg har valgt. Og det skal cirka have, jeg satte det til kvarter, men nu vil jeg lige se, hvor meget det skal. Men når den her, når grøntsagen er færdig, og den bipper, så kommer jeg panden i her, oveni, og så det ned i bunden her, så grøntsagen de bliver bare holdt varme. Og så trykker jeg bare play igen, og så starter, hvad det hedder, den med at så køre kødet rundt herinde i stedet og steger og sådan noget. Så det er jeg meget, meget spændt på, hvordan det bliver. Og det skal lige siges, at når nu man skal bruge maskinen her, så skal du, inden du trykker på 2-1-knappen, så indstiller man her hele tiden. Altså for eksempel, hvis vi siger, at grøntsagerne de skal have 30, og kødet det skal have 20 minutter. Så er det 50 minutter i alt, så man indstiller den først på 50 minutter i alt. Og derefter så trykker man på 2-1-knappen, og så sætter man den til, hvad det hedder, at kødet for eksempel skal have 20 minutter. Og så trykker man bare play, og så kører den først det her ned i bunden, så bipper den, så bipper maskinen, så kommer man panden i med kødet, og så starter man den igen, og så står den bare og passer sig selv. Nu bruger jeg godt nok ovnen i dag, men det er virkelig, virkelig sjældent, at jeg bruger min ovn, efter jeg har fået min Actionfy. Jeg er simpelthen så glad for den. Nu står den bare og laver det der, og så når den biber, så skærer jeg bare på kødet i, og så står den og steger kødet for mig, i stedet for at jeg skal stå hen over en pande og gøre det, så gør den det for mig, så det er virkelig, virkelig dejligt nemt, og den er så nem at gøre rent, så yes, det var bare lige en lille info til, hvis nu der er nogen, der var interesseret i sådan en bandit her bagved, så kan jeg klart anbefale det. Den er lidt dyr, men den er pengene værd, må jeg sige. Det er det. Så. Men nu vil jeg lige lave maden blive færdig her, og så skal jeg lige have vasket op og dækket på, og så skal vi spise mange. Okay, alle sammen. Jannik, han driller mig lige nu. Han er jo mega dum. Han synes, det er så åndssvagt, når jeg sidder her og filmer. Så, men jeg sidder lige her ved fiskene. De synes, de er også blevet mega glade for at vlogge.
Nå, men vi har lige spist, og det mad vi fik, det var bare sindssygt godt. Både kød og grøntsager i Active Fine, det blev bare helt, helt vildt godt. Så det var vellykket. Nu glemte jeg selvfølgelig at filme det, fordi vi var sultne, så det røg hurtigt ned i det mausi. Så, men jeg tror bare, jeg vil slutte vloggen af her, og så skal jeg bare have redigeret den her vlog, og så ved jeg ikke, om vi kommer nok ikke op i dag tirsdag, men måske onsdag, regner jeg med, senest torsdag. Så, men I må have en rigtig god aften, og pas godt på jer selv, og vær gode ved dyrene. Ha' en rigtig god aften. Hej hej, sov godt, når I skal i seng. Godnat.